Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er min Temu-pakke for over 300 kroner. Og der er til mig, og til min kat, og til min veninde, til min mor og far. Så ja, lad os hoppe i gang. Jeg åbner den bare for et ende af. Ja. Ej. Oh my god. Ej. Okay. Vi tager det bare lige ud. Overvej lige det her. Oh my god. Så mange pakker har jeg aldrig prøvet at få. Men jeg tror, jeg starter med min fars ting. Og så bagefter tager mine, og så min veninde, og ja, ting. Oh my god. Okay, jeg tror, jeg snart er færdig. Okay, jeg starter fra en ende af. Det er sådan en her. Okay, jeg tænker, alt skrevet lægger vi om bag. Det ligger lige der. Okay. Min mor og far troede, at det var plakater, vi kunne sætte i en billedramme. Men det er sådan noget stofagtigt. Ja, dem har de købt 6 af. 6 forskellige. Så det tænker jeg bare, de vil åbne. Og så behøver jeg ikke at bruge tid på det. Fordi den her video kommer også til at blive lidt lang. Oh my god. My best. Det er bare sådan 3 lader. En til mig også. Okay, så er der også en til min mor. Så har jeg 2 af de samme lader. Bare i 2 forskellige farver, fordi vi kan gennemsætte alle lader. Så vi har 100 i huset, men vi stjæler altid hinanden. Så nu har vi sådan i hver vores farve. Det er den her, jeg tænkte, at jeg ikke lige vidste, hvad det var. Okay. Ej, oh my god. Ej, oh my goodness. Hvor svært skal det være? Okay, sådan der. Okay. Det er sådan. Det er noget, min far har bestilt. Au. Okay. Ja, jeg ved det ikke. I don't know. Det er så også derhen. Ja, der er 1, 2. Nå. Der er 1, 2, 3, 4. Okay, det her, det er sådan de samme, så jeg viser kun 1. Okay. Det er bare en lader til. Ja. Okay, I skal glæde jer til alle de her ting, der er derovre, fordi at... Ej. Det er sådan en lille pose, man kan ikke se, hvad der er i. Ja. Jeg tror ikke, det er mig, der bestiller. Det er mig, der bestiller. Jeg tror lige, jeg venter til det. Ja. Så det er bare 2 lader til. Det eneste, min far har bestilt, det lader. Han har bestilt 17 lader. Ja, nu kommer de spændende ting. Okay. Det var den her, jeg troede, eller jeg ikke lige vidste, om det var min. Okay. Oh my god. Det er de her 2 ringe. Ja. Hvor der står best friends. Okay, ja. Det er 2 ringe. Jeg prøver lige den på.
Den passer okay. Den kan godt falde af, men det er lige før den skal sidde sådan her. Derpå, men der falder den også af. Ja. Hun bliver stadigvæk glad for den. Det er til min veninde. Tænker. Vi åbner den her. Det ved jeg godt være. Oh my god. Kan I se det? Sådan. Sådan her. Det er fokus. Sådan her. Det er sådan en kat her. Jeg prøver lige at tage den her. Jeg tror det er magnetisk, de skulle være. De burde. Jo, de er magnetiske. Okay, hvis man kan finde ud af det. Ja. Det er også min ven. Så kan vi have noget til min kat. Ligesom. Ja. Okay, jeg prøver lige at tage det ud. Hvad? Nå, okay. Står det vel. Okay. Så man gør sådan her. Så man den her tilbage. Hvad? Ej, jeg forstår det ikke. Oh my god. Nå, okay. Videre til næste pakke. Josk. Også okay, hvis den ikke virker. Ja, fordi den koster 5 kroner. Okay. Den her. Der er sådan en helt normal børste. Ja, den har jeg også brugt meget. Ja. Så ja, den virker. Det er da noget, at den virker. Ja. Der er 1, 2, 3. Okay, jeg kan ikke tælle så meget. Okay. Det her det er også noget til min bestie. Det er den anden sidste ting, tror jeg. Ja, det er den anden sidste ting. Til min ven. Ja. Det er bare sådan 2 elastikker, hvor vi sådan kan matche. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at sådan sætte mit hår op med den. Men jeg ved i hvert fald, at jeg kommer sådan til at have den sådan her. Ja. Jeg ved i hvert fald, at hendes yndlingsfarve var lyserød. Jeg tror, jeg lige tager sådan den kedelige ting. Og så går vi til de ting, jeg har glædet mig mest til. Og hvad grunden til, at vi købte alt det her? Ja. Ja, det er lidt kedeligt. Ja. Ja. Videre til næste pakke. Jeg ved i hvert fald, at lige har sådan en pose her. Dem får jeg i hvert fald brugt. Fordi at jeg giver virkelig mange gaver væk her på tiden. Jeg ved ikke hvorfor. Okay. Jeg tænker at tage den her. En pose i en pose. I kan lige først se det. Jeg ved ikke om man kan se det. Nå. Okay, den her pose får også brugt. Ja. Jeg skulle egentlig gøre det der. Okay, det er sådan en kat her. Og sådan en kat her. Ej. Den skal jeg lige have over. Og sådan her. Sådan en kat her. Og en kat der. Så prøver jeg lige at sætte det sammen.
Okay, jeg prøver lige at sætte det sammen på bordet. Okay, jeg tror godt, det virker. Nå, det var fordi, jeg havde vendt den forkert. Nå, okay. Jeg viser det lige. Ja, så jeg kan se det lige der. Ja, det var bare lige drikkepause. Fordi at jeg snakker så meget. Nå ja, den har jeg taget. Okay. Der er ikke så mange pakker tilbage, men desuden er sådan min seng lidt rød. Ja, sådan, det er sådan, man er YouTuber. Jeg håber, den her video får virkelig mange likes og visning. Okay. Ja, er det nu? Nej, det er ikke nu. Jeg tager den her. Jeg begyndte at lave sådan en fake negle. Og så tænker jeg sådan, ja, jeg havde ikke så mange. Ja, derfor købte jeg det her. Der er 2, 4, 5, der er 5. Ja, så har jeg i hvert fald nok til mine negle. Så købte jeg også lidt tilbehør til de negle. Okay. Det er sådan nogle her klistermærker til omkring på. Sådan, ja. Det er sådan, neglene kan sidde fast. Så jeg tænker, at jeg tager det på i skole. Men sådan nytårsaften, og hvis jeg skal til en fødselsdag, eller sådan en fest, eller sådan noget. Det er i hvert fald ikke noget, jeg vil gå sådan noget til dagligt. Så købte jeg også nogle klistermærker til mine negle. Okay, der var ikke så mange, men de kostede sådan 2 kroner. Så det er okay. Det er nogle her, man kan sætte på. Jeg vidste ikke lige, om jeg skulle tage i hvid eller i lyserød. Men jeg tog i lyserød. Jeg følte med min mavefornemmelse. Og det tror jeg også er okay. Der er 2 ting tilbage. Ja. Ej, oh my god. Ej. Besties. Okay. Det er også det sidste ting til mine negle. 2, 3, 5, der er 10 af dem. Også til mine negle. Jeg prøver lige. Nå, det er sådan en tube til mine negle. Så de også sidder fast. Ja, også fordi jeg valgte det sådan mine negle i gennemsigtigt. Det er fordi, at sådan jeg selv kan vælge, sådan jeg kan bare putte negler i gården på, og så kan jeg så selv vælge, hvad for en farve det skal være. Så der er der 10 af. Sidste ting, og det her, det var grunden til, at vi købte alt det her. Ja. Okay. Det er bare sådan en her til bil. Ja. Jeg skal lige finde det her. Sådan her. Okay. Det er sådan en her til bilen, hvor jeg kan have alt det her. Og så kan jeg så have min mobil her. Ja, og så der. Det var grunden til, at vi købte alt det her. Okay, nu vælger jeg lige den gave, jeg er mindst glad for, og den gave, jeg er mindst og bedst glad for. Okay, måske mest glad for den her, eller måske den her halskæde. Den er jeg måske mest glad, eller de her. De her. Ej, oh my god. Jeg skal lige se, om jeg kan... Jo, det kan, jeg kan godt passe den. Ikke passe med.
Det skal jeg nok passe eller se bagefter. Men det jeg måske mindst er glad for er den her. Eller den her. Den her. Men hvis det sådan ikke virker, så kan vi jo også sende et billede, og så får vi så pengene tilbage. Ja. Det var så alt for den her video. Der er også bare sådan virkelig meget ro her. Det er lige før man kan sådan lave sit... Ikke noget. Vi ses i næste video. Hej hej.